Hej, velkommen til i dagens vlog. I dag der skal vi simpelthen alt muligt crazy. Lige nu der sidder vi nede på en restaurant. Vi har fået pølse i. Vi sidder på en restaurant og har fået noget, som grækerne åbenbart spiser. Det er en kebab med pølse og tzatziki. Har I nogensinde lagt mærke til, at Albert altid råber? Du er fucking cringe. Man bliver lidt rød i hovedet. Og man ikke gad at være på jorden mere. Max er her i hvert fald. Hej. Og Max han får sådan noget Coca-Cola. Ja, Coca-Cola. Coca-Cola. Må du godt have Coca-Cola med i din video? Det er jo ikke mig, der drikker det jo. Har du ikke en lige her? Faxe. Hvad er det, vi skal i dag? I dag der skal vi simpelthen ud på en bådtur. Det bliver mega lækkert. Så skal vi til Napoli. Hva? Jeg troede, vi skulle i badeland. Skal vi ikke i badeland, tror jeg? Det er i badeland. Skal vi ikke i badeland? Jeg har hårdt dit mad. Albert! Det var sgu da det, vi skulle. Vi skal sgu da ikke i badeland. Jeg tror, det var det, vi aftalte. Men i og med, at du har været nede og bestilt båd til os, så det er lidt underligt. Ej, slam bag, mand. Vi vil i hvert fald gerne i båd, vil vi ikke, Max? Jo, det vil vi. Krille kan vist ikke lide tomater. Prøv at se, hvor mange tomater jeg har fået i. Vis lige, hvad der er inde i den, Krille. Så i dag, der står den på bådtur! Yeah! Badeland! Vand! Jeg er lidt du har lavet 3 blocks, hvor vi starter i båd. Max! Har du tjekket de der tøser derovre? Ja, jeg har lige overvejet det. En af dem, der er rigtig, rigtig pæn. Den lyseblå top. Sindssygt, hvor hun lækker, mand. Fuck, når det lækker, mand. Tøst. Der er så lækre damer derovre. Danskere, nej, de var sgu da finske eller sådan noget. Sagde du til hende, det er en lysblå der, jeg godt lige kunne tage mere på værelset og lige holde lidt i hold med hende? Det sagde jeg ikke. Nå. Men hold kæft, de var søde, mand. Så du dem eller hvad? Nej, jeg kigger ikke på piger. Ikke Albert. Albert. Marmelade. Der er 346. Du kan se, de står i flere lag. De er rigtig gode. Det der er ikke marmelade. Og... Krille, han elsker marmelade. Men Krille, de har endnu større. Prøv lige gæt, hvem der har fundet hende i den lysblå top på Facebook. Passer sgu da også, når du har lyserøde badebukser. Vil jeg sætte lyseblå på støv, eller hvad? I Amager Mode. Sådan en halv. Hvad så, Mark? Nu skal du få købt dig en badring. En kæmpe en. Ja, det finder du ud af senere, hvorfor jeg har det. Shit, den er crazy. Må jeg lige prøve den? Ja. Den er crazy. Den er klar til dealen her. Ja, den er for sindssyg. Fuck, den er stor. Ja. Jeg glæder mig. Så det rundt om den snor, for det vil sige det. Så Daddy Cornelius går klar. Hvad så? Det er Daddy Cornelius nu. Prøv at høre, så er jeg mere daddy end det der. Jeg er daddy, jeg er den rigtige daddy. Jeg er en baby daddy. Baby daddy. Hvad har du købt, Anton? Hestefoder. Det er hestevand. Det er numsejuice, og det er Pringles. Så er vi klar. Jeg har jo stadig ikke sponsoreret Pringles endnu, så jeg skal bare lige have lidt mere opmærksomhed, og så kan jeg simpelthen få 1 million kroner. Så skal vi i båd. Ja, shit, det bliver hyggeligt, mand. Pisse fedt. Men det er sindssygt varmt her i Grækenland. Altså, vi kan slet ikke nævne, hvor varmt det er, fordi det er så varmt. Du bare har noget mere tøj på. Nå ja. Det er nok 40 grader eller sådan noget shit. Og Max, han giver den gas med baderingen. Max, Nej. Han skal ikke høre os. Nej. Har Albert fundet ud af det der med prankene nu, nej, eller hvordan? Nej. Det har han ikke. Det bliver sygt. Det bliver godt. Det bliver lækkert. Det bliver farligt. Utrolig farligt. Men nej, han ved ingenting. Hej guys! Hey! Lige nu der er der simpelthen mega dårlige nyheder. Rigtig dårlige nyheder. De har ikke nogen båd klar til os, så vi skal vente en hel time nu, før vi kan få en båd. Mhm. Men Albert, det var dig, der havde bestilt båden. De har åbenbart ikke taget imod min ordre, mand. Nej, men det er fordi, du ikke kan engelsk, jo. Hvad sker der, Anton? Anton? Ej, klap. Anton, vi får noget med team, Anton. Du kan godt vente en time. Jeg har brugt rigtig mange kræfter på, fordi han fik tårer i år inden, er det klar? Virkelig? Jeg har bare siddet og tænkt på rigtig mange sjovlige ting. Det der, min hamster døde, min kanin døde, min høner, de blev halshugget. Anton, mand, slap af! Anton! Jeg vil have det båd nu. Nu. Victor, han er blevet meget træt. Nu laver vi en lille prank på Victor. En prank på den her tur. Victor, fik du egentlig byttet min ring? Hvorfor en ring? Bryllupsring! Vi blev lige pranket, bro! Jeg spyttede på op der. Ej! Mig, tag den der! Der ligger den! Der ligger den! Hey, det var ikke en sjov prank. Men nu har han faktisk ikke spurgt mig. Hej! Var det en god prank, Max? Jeg elsker den. Ligesom noget seng. Det var ikke en god prank, dengang jeg prankede dig med min mor. Det var overhovedet ikke en prank, det der. Du spyttede bare på ham. Skal jeg gøre det igen? Nej, du skal... Jo, hold den i. Hvad klapper jeg om? Jeg lavede bare et rigtig fedt klip med ham, der lige gik forbi med alle tallerkenerne. Ja. Hvad så rask? Så bliver der lavet damer. Så
sidder du og laver hende der, eller hvad? Nej, det er med rigtig gode veninder. Så skal du opføre dig ordentligt. Men det er til dig, Albert. Hej. Hej. Og jeg vil knippe dig. Hvad ved du? Jeg vil knippe dig. Hvad fanden er det, hun siger til mig? Jeg ved det ikke. Skal du med på båden, eller hvad? Skal du call me? Do you want me to come with you? Vi elsker seriøst raskander, så for damer. Where's your friend? Du bliver filmet bagfra. Hvad er det, du laver? Jeg sidder lige og laver damer, mand. Jeg lysner på din lort. Jo, det er Ulla, mand. Ulla? Det er simpelthen ham, jeg spillede volleyball med i går. Jo. Næh. Kan du lide sangen? Nej, jeg kan ikke den lort. Nej, hvorfor kan du ikke lide sangen? Det er svagt. Hvad er det nu, da? Hvad er det, du siger? Bedste drikken ever. Wow! Eller lige bolleflip. Anton! Anton, han sidder og hører emoji ham her. Jeg badede, vil du med? Du har badet, jeg skulle svømme med delfinerne her. Greatest man in town. Hallo, Nicola. Nicola. Han er den bedste mand i hele byen. Albert Julon. Det var det for en valg, du havde fået på kronen der. Gud, er den bedste mand i byen. Hallo, Abel. Hallo, hvor du se, hvordan den valg den fucking grill? Ja. Det er det, den valg spiser. Anton ved alt om valer. Og klar, de tager mig sammen. Jeg har jo ikke gjort det i 10 år. Abel. Hvad er det, du vil gøre, mand? Du er syg, Anton. Jeg skal jo bare hoppe i vandet. Du har ikke været i vandet i 10 år. Jamen, jeg har ikke hoppet i vandet i 10 år. Ja. Gør det nu, Abel. Du gør det nu? Kan jo lave valekaldet. Okay. Det er stor, Abel. Kom så i med dig, Anton. Lav valgkaldet! Jeg har troppet mange søgpilser i mit liv, så forstår hvad jeg mener. Hallo, Anton! Hvad? Pas nu på kameraet, mand! Kom nu i arbejde, jeg er så smadret, mand! Det er bare for sjov. Tag på kameraet! Tag på kameraet! Maja, så vi laver valgkaldet nu, så kommer alle valerne. Nu er Novo Plego tilbage i vandet. Maja, men vi pølser jo lidt på at lave en video til Novo Plego. Den har for rigtig mange views i hvert fald. En kæmpe banger til Novo Plego, der går helt amok. Altså, ikke en sang, vel? Ikke en sang. Så like lige, hvis I vil have en video på Novo. Man kan blive helt honig og ligge her i vandet, hvor alle de der fester. Jeg kan ikke svømme med kamera, mand. Ej, Anton, det er faktisk fucking farligt, det her. 18.000, det er. Vi skal op ad vandet! Nu, Abbot! Valen kommer! Victor! Skal ud og sejle nu! Vi er klar til at sejle nu. Er du klar, Victor? 5 minutter. Ellers spytter jeg på dig igen, mand. Jeg kommer. Så du også de der valer, der svømmede rundt derude fra? De lavede sådan nogle meget mærkelige vallyde. Bro. Det var bare mig, Anton. Jeg glæder mig. Vi hopper ud i båden nu. Vi ses. Bye. Bye. You are not coming back. We are not coming back. Ah, okay. You want to send the stuff from the room to Denmark? Yeah. Just send the stuff. De er så søde, de der. Jeg tror, jeg kan sove på den der båd. Ja. You're a vlogger? Yeah, I'm a vlogger. Do you recognize me? No. Yeah, I'm a Danish vlogger. I don't know you. Albert Julen. Aziz. Tak fordi vi må låne båden. Yeah, no problem. Er du klar til bådtur, Max? Så skal Max ud svømme med sin kæmpe badring. Jeg skal ud til mine venner. Fiskene. Godt lort dig for, jeg skal ikke ud til de fisk der. Det skal du ikke. Jeg er så bange for fisk, og det er tyst. Folk ved godt derude, jeg er bange for fisk. Lige nu er der godt derude, men klokken 3-2 kan det godt være, der kommer lidt større bølger. Nej. Hvor store bølger? 3 meter. Ej, hvis der er kæmpe bølger, hopper jeg ikke i vandet. You turn the key 1-2 times. What is dangerous? The waves. Kommer der store bølger, eller hvad? Kæmpe bølger, det er dem, vi skal ud og fange. Gud, det bliver alt for sindssygt til mig. Du skal tease til, ja. Dangerous. Yeah. Okay, bye. Okay, bye. Nej, ja. Det bliver fucking cold. Bye. Papa Cornelius, han er chauffør eller kaptajn. Han er i hvert fald båden, og jeg gør det flot. Er det dig, der styrer den, Anton? Det er i hvert fald, og jeg gør det alt. Jeg gør det som en tiger, mand. Ingen ser mig, ingen gør det. Mobbe i dem, mand. Kalder mig den usynlige pelikan. Hvad drejer du? Nej, Anton, nej! Jeg gør det! Anton, stop nu! Jeg er en fucking pelikan, jeg gør hvad jeg vil, mand. Jeg har fået 10 drenge tilbage. Hvad er det, hvis politiet finder ud af det her? Hvad er 10 år i fængsel hernede, mand? Sådan! Endelig får han lov til at sejle båden. I'm the captain! Der er ikke nogen, der sejler den her båd som Anton. Gutter, hvordan har I det med Anton sejler? Ikke særlig godt. Det er altså ikke så godt, det der. Helvendig! Max, det er ikke for smart, er det? Nej, jeg synes ikke, han skal sejle. Kan vi ikke få en Anton til at sejle? We're going faster than you, sucker! Det er Dolphin Call. Pas på båden! Pas på båden! Uden af, jeg styrer! Sådan! Okay! Vi tager mig sammen! Jeg tager mig sammen! Rolig! Hvordan er det her? Big waves are coming! Der kommer bølge efter den der regne! Nej, det er måde! Ikke lad være! Jeg gør det! Bølgerne kommer! Jeg
Jeg har badring på, hvis Anton... Hvad er der? Jeg kan ikke se noget fra dig! Ja! Yeah! Jeg har styr på alting! Jeg er bedste kaptajn i hele Grækenland! Men Anton, han er en meget rolig kaptajn faktisk. Vi har sejlet i 30 minutter, han er faktisk fin nok. Han har faktisk styr på det. Han er en overraskende god kaptajn. Anton, du er for sindssyg! Jeg er for sindssyg! Han er vel? Det kræfter mit valg! Nu! Anton! Hvem styrer båden? Bare kast trængen lige til ham. Anton, vi redder dig! Nej, ikke min badring. Hvorfor skal jeg have den? Anton, er du okay, mand? Valen svømmer fandme væk, mand. Du skal op. Fuck, mand. Jeg skal fandme ikke gøre det hjemme, mand. Det var livsfarligt. Fucking nødder, jeg har ikke fucket valen, mand. Han overlevede sgu. Kan du godt styre, Victor? Selvfølgelig kan jeg styre en båd. Er du sikker? Prøv se her. Drej vi til venstre, så drej vi til højre. Nej. Drej vi til højre igen. Lige nu der er vi søst ude midt i en ting. Man kan næsten ikke engang se noget land. I kan se, hvor langt væk det er. Og jeg er fucking bange for fisk, delfiner, hajer, hvaler. Og det er alt sammen herude. Hvad laver du, Rask? Jeg skal bare ligge og hygge mig lidt. Det der vil jeg fandme ikke ture, mand. Jeg kan godt love dig for, at jeg tør alt, mand. Yes! Min badring! Rask, er det slet ikke nøjeren derude? Der er delfiner, hajer. Der er masser af barakuda, jo. Den usynlige pelikan gør det. Gør det nu, Herman. Gør det, Anton. Anton er hoppet i nu, fordi han var også prøve den. Der findes hvide hajer og pelikaner. Min badring. Badringen er gået i stykker. Ja, det er ikke i orden, Anton. Altså, hvad laver du, mand? Du ødelægger Maxis. Fiden var lort, mand. Pelikanen skadede, men du kunne holde til alt. Rigtig trist, når jeg ikke selv nåede at prøve den. Hvordan gik den i stykker? Jeg er over 100 kilo, mand. Pelikan. Ej, var det ærgerligt, den er gået i stykker, Max. Det var altså ikke min skyld. Det er ikke Antons skyld, det er hans forældres skyld. Det er dem, der har fodret ham. Okay, vi har lige været lidt væk, fordi der er sket noget crazy. Max, han har lige pranket mig. Ja. Yeah. Hvor Max, han skubbede mig i vandet, og jeg lå i vandet i 5 minutter, og I ved, jeg hader vand. Anton stod bare og vinkede og ikke gjorde noget. Jeg var seriøst bange ud i vandet. Victor var ude med mig sammen i vandet. Hvad skete der ikke? Du begyndte at græde? Jeg begyndte at græde en lille smule. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det var, han prøvede at drukne mig endda. Victor, jeg kan ikke svømme mere. Det var overhovedet ikke sjovt. Det var lidt sjovt. Før var det overhovedet ikke sjovt. Tror ikke, I finder nogen, der hader mere end mig. Seriøst! Jeg kan ikke lide det! Det var bare en prank. Just a prank, bro. Men husk at hoppe ind på Max's kanal, hvor I simpelthen kommer til at kunne se en prank. Det var sindssygt. Finder et syre prank til Max, hvor jeg går helt amok på ham. Du skylder mig en prank. Do it. Mig og Victor, vi sidder lige og fodrer fisk. Mi! Det er ikke så hårdt, Victor. Du kaster hårdt. Gatapult! Jeg tror, den er for langt væk. Jeg har fundet en pelikan. I'm a pelikan. Prøv at dyrke græsken lige nu. De her fisk kan godt finde på at bide tæerne. Eller det er en stor fisk, den der. Har du fået noget farve? Jeg har fået farvestiks. Farvestiks! Shout out to my boy! Farvestiks. Nu er der altså kommet bølger, mand. Manden han har rettet, der er jo sindssygt mange store bølger her. Så det er pelikan, for at sige, at der er bølger over det hele, mand. Pelikan! Det er mega nøgen. Vores båd, den er simpelthen lige stoppet. Der er ikke mere benzin. Stoppet den bare, Victor. Prøv at høre. Du er bare i gang med at padle, Kalle. Jeg er fuldt på vej henad. Pelikanen redder os altid. Det er lidt nøgen, så er der lidt langt ind. Jeg har ikke særlig meget strøm på kamera, så når nok ikke at se mere. Vi kommer tilbage. Jeg håber, vi kommer tilbage, eller... Prøv lige at skifte altså. Nu prøver vi lige at finde noget benzin her. Prøv at ringe til nummer og spørge. Vi ses derude. Vi kommer nej, hvis vi dør. Hvis vi dør. Hvad skal jeg sige, Albert? Bare sig, at du savner din familie. Hvis jeg ikke kommer hjem fra den her tur, så vil jeg bare sige, at jeg elsker jer. Der er vand i. Der er vand i motoren. Kan vi prøve at vinke dem derhen? Ja, hvis de har benzin. Jeg tror, det har været den anden vej rundt 20. Hvad vil pelikanen sige, hvis vi ikke overlever? Så vi svømmer ind til land. Der er helt hjælp! Jeg svømmer ind til land! Jeg er ligeglad! Ej, jeg tager det! Hvad er her, damer? Jeg gider ikke være på en båd med mænd! Gutterne, det gider simpelthen ikke, mænd. Hvad skal jeg fyse nu?